Velkommen til den her video. I dag skal vi lave 3 ting, hvis man gerne vil blive en fin nok basketspiller. At lære at dunke. Ja. Nu skal jeg lige vise jer, hvordan man dunker. Ja. Hvis man gerne vil gøre det, hvad er så en rigtig smart måde til at gøre det? Man kan også sådan, jeg retter lige noget. Man kan sådan, hvis du gerne vil sådan være sej, så skal du sådan. Step 2. At lære at kaste den lidt længere ud fra, hvis man gerne vil lave en træer. Så det viser jeg vil. Jamen, jeg skal så lige vise jer, hvordan man laver en fin nok træer. Og toer. Så han vil bare lige vise jer, hvordan man laver sådan et dunk. Nej, ikke et dunk. Ja, sådan der skud. Jeg sagde det forkert der. Prøv at se. På lidt andre vinkler. Måske det er en fint, vi skal afsløre. Ja, det kan man også. Og vi vil bare sige, vi ses til step 3. Så til step 3 og sidste step. For han skal lige vise jer den her finte. I så den selvfølgelig lige. Og kig med. Og man kan også gøre på 2 måder. Det er den nemme måde. Og så man kan gøre det på den her måde. Og så prøv at komme op, gør det, og så skriv. Rigtig flot. Og vi vil bare sige tak fordi I så med, og husk at like og subscribe for mere content.